Nå. Ja, det kan ikke være bedre, det her. Nej, ikke mand. Hvad fanden kan det være så stort? Jo. Men det synes jeg heller ikke, det er der fanden er blevet ude i, mand. Jeg har fanden ikke gjort der noget, der. Det ligger der 5 og flytter, det er alt. Der er 4 fingre. Har du mener. Hvad? Jamen, jamen. Er den? Det er sgu da meget, at den lyder så meget, ja? Nej. Altså, det rammer banden, der kommer derfra? Ja, ja. Det må jeg sige. Ja.
Lige her. Ej, det lyder sgu for meget. Altså. Vi skal lige kysten. Ja, fire. Jeg er hele... Jeg har været ude og kigge på en sofa, der lige kom lidt fra. Sofa? Ja, det der multimøbel i Sinus. Jeg annoncerede min sofa til 18.000, og så kom vi derover, og så står vi og måler, bla bla bla. Så bagefter siger han, ja, din billeder kan lave, det er 23.000, men... Så siger jeg, hvad med det, der står på nettet? Ja, det var fejl. De irriterer mig. Noget så grusomt, mand. Mærkeligt, ikke? Ja, det var fejl. Jeg må snakke med min chef. Jeg kan ikke gøre til den pris her. Har vi nu 6? Ja. Okay. Ja, det ramte ikke den hjørne, du skal. En god flot. Ja, nummer 1, Thomas. Var det første gang? Ja. Den lige til en spids. Den skulle heller ikke være spids. Den skulle have ligget her. Så den skulle have været...
rundt der. Den er i hvert fald for lille, den der. Den skulle også have været der første gang. Så bliver det 34, eller? Ja. Ja, åbenbart. Ej, jeg er for flink. Den afleder, ligesom jeg lavede min. Ligesom jeg afleder. Ja. Jo. Det var 2 eller 4 første gang, jeg kan gå. Det var 4 første gang. Ja, sindssygt. Tønd, kunne du mærke, den er ikke så tynd. Den er ikke så tyk. Ikke så tyk. Det var ikke nødvendigt. Hvor fanden er det? Den kendte jeg ikke, den der. Nej. 20. Hvor kæft, det var lort. Yeah. One for the road. Thank you.
Okay. Det er ikke mening. Jeg tror, jeg kunne kilde. Ja. For helvede, så det. Fire. Det var ikke mening. Det tror jeg, der er en kvart. Skal du have noget opgave? Ja, det var man ikke. Og det er ikke lige for tidligt. Skal gemme alle de tryllebørn og det der til på søndag? Ja, det er rigtigt. Alle svinene skal gemmes til på søndag. Det er rigtigt. Ja. Jeg ser lidt på dukkerne der. Let's go.
den anden er for blød. Ja. Ej, du kommer lige for tømt på hovedet, så jeg ved, 12. Ja, det går da meget. Ja, nær den også. Ah, det ligger lige så klar også. Skål. Ja. Lidt plads. Lidt. Jamen, hvad skal jeg komme op? Det tror jeg ikke. Det er ikke godt hjemme i dag. Sådan som det her kører. Det er langt om. Nej, så brænder jeg sådan. Ja. Der er ikke noget frit her. Så har du lagt det meget godt. Den ligger... Sorry. Ej, det er fantastisk. Det er samlet, men... Ja,
Du skal regne med at få sådan en oplæg, det der på søndag. Ja, nu må vi se, hvad det blev til. Det skal man ikke sige. Nej, det kan man. Altså, man kan det, de plejer, at når de brænder, så brænder det nogle gode hænder. Hvad skal du hen, mand? Ja, så må vi samle dem. Det er ligesom at sige mig selv. Hold kæft, mand. Ja, hej, hej. Lige meget. Sådan.
have den. Ja, det var lige den eneste. Ah, kan vi ikke spille den der? Ja, det er jo den eneste mulighed. Så klapper det sgu. Ja. 50. Bare ikke så kontrolleret. Ja, og det er kontrolleret. Det kan gå frem til, hvad så har du altid den der? Quarter has this. Det lykkedes, men en gang. Der lykkedes den. Ja. Hvad sagde du? 78? Ja. Tror du, du får den anden? Plus 10%, fordi du spiller rimeligt. Thank you.
til valg i fyr. Ja. Der er jo nok af dem, så. Værsgo, så er det samme igen. 4. Nå. Du så godt bare skidt igennem. Alle kræller er venlige med en kugle. Hvor var det så 20? Det var der 20. Ja. Det er langt valg, da. Det skal du altså ramme over mig. Det er svært, når du ser tæt på hinanden. De to kugler, det er svært at ramme rigtig ud. Ja, det kræver i hvert fald noget mere præcision. Og nok skæv i, så skal den nok komme på et tidspunkt. Ja, nok komme. Hæft, mand. Langball eller rygge? Nej, jeg er ikke bestemt mig. Jeg er ikke helt klar det her. Jeg kan også sige, at vi spiller. Nej, jeg er bestemt mig. Tag langball og rygge, eller bare langball eller rygge. Ja. Ja.
6. Det er ikke rigtigt, det er bare en simpel spids. Den er ellers en rigtig god en. Men det kan jeg også godt. Så kan du have lort at give dig. Ja. Ja, nu må man se. Det kan jeg ikke forske. Løbe. Bams. 10. Tak. Lidt hård var det sådan? Ja, jeg skulle have den bande med, så den blev sådan lidt... Ja, jo. Ja, flot. Godt oplevet. Det var godt. Eller, var det væk godt? Nå.
Næsten. Almost. Ja, jeg er ked af, jeg er ikke lige... Ja, den går da lidt hårdere, den der, så har den givet det til. Nej, jeg snakker det hele taget, at nå, jeg tænker på alt muligt andet. Det kan man sige. Indsats. 6. Jeg må give dig lidt mere modstand, men det... Kom nu. Jeg gør den også. Sjort. Seks af dem. Ja. Den er farlig. Ja, den er. Wow. Kunne ikke engang gælde den? Altså bandet her, og så lige den vej? Ja, jeg overvejede det, men... Ja. Det er lidt mere, fordi den er... Den er mere blødt i hvert fald. Ja. 4. Ja,
stod den. Det lykkedes. Dengang. Og er blevet den der? Ja, lidt. Ja. Den første gang, så skubber den dem væk. Ja, men det var for at undgå at skubbe den væk. Nå, fordi den skulle tage den pind der. Men, ja. Nå, du spiller lille. Jeg kender ikke det mærke, det der, men der er åbenbart en anden, der har det samme. Den var 530. Åh ja. Jeg kender den lidt. Ja. Så det er svært.
26. En gang, hvis den får lov. Ej, det gjorde den ikke. Det skulle have været. 26. Ja. En halv. En halv, ja. For det kunstnerisk. Nå, jeg bliver sgu snudt for det hele. Igen, igen. Nej, den går slet ikke. Det gjorde du ikke der. Ja. Man mister hovedet gang med. Ja, det var sgu. En tanketorste der. Ja. Det var det. Fordi når det kører, så er de bare langt bag. Det er når man tager den for lidt, ikke? Altså, ja. Man bare, ja. Værsgo. Sagde jeg da. For fanden, mand. Vi skal være færdige. Ja. Seks. Sjov. Hvor var det? Hvad? Ja. Tak skal du have. På udlæg. Du kan pynte lidt på det.